fra gen til protein. Vi vil komme ind på proteinsyntesen, transkription og translation. Når cellen skal fremstille et protein, bliver den en kopi af et gen, der koder for proteinet sendt ud fra cellekernen til ribosomet ved hjælp af RNA. RNA minder om DNA, men der er nogle væsentlige forskelle. 1. I RNA indgår sukkerstoffet ribose i stedet for deoxyribose. 3 af de 4 baser er de samme som i DNA, som er A, C og G, men den 4. er uracil. RNA er en enkeltstrenget, DNA er dobbeltstrenget. Transkriptionen er det første skridt i proteinsyntesen. Her bliver DNA omskrevet til RNA. Det sker ved hjælp af enzymet RNA-polymerase. Enzymet binder sig til DNA'et lige før det sted, hvor selve det gen, der skal bruges, sidder. RNA-polymerasen adskiller nu genet, så der er 2 enkeltstrenge. Det sker ved, at hydrogenbindingerne mellem baseparerne brydes. RNA-polymerasen opbygger herefter en RNA-streng ud for den ene streng, men en uracil celle i stedet for tymin. Når den nye streng er frigivet, lukkes DNA'et igen. Den nye RNA-streng kaldes primær-RNA. Størstedelen af det er sekvenser, der faktisk slet ikke skal bruges. De kaldes introns, mens kun ca. 5% af det faktisk skal bruges. Det kaldes extons. Intronsen bliver skåret væk, og extons bliver splejset sammen til det færdige RNA-molekyle, som kaldes messenger-RNA eller mRNA. Så er der translation. Translation er en oversættelse af mRNA til en kæde af aminosyrer. Det foregår inde i en ribosom. Ribosomet bevæger sig henover RNA-strengen for at læse den, mens proteinet opbygges. Et ribosom kan læse 6 nukleotider ad gangen. Transport-RNA, som er tRNA, sørger for at hente de aminosyrer, koden siger. De flytter rundt i cellens cytoplasma og sammen fra vores mad. Der findes forskellige slags tRNA. De adskiller sig fra hinanden ved rækkefølgen af nukleotider. Hver slags tRNA trækker et bestemt aminosyre.